Jeg vil vise dig, hvordan jeg strikker løftede maskeudtagninger. Jeg vil vise dig en, der læner sig mod højre, og en, der læner sig mod venstre. Jeg bruger den for eksempel som her til en sweater, der er strikket med contiguous-metoden. Og det her det er skuldersømmen, hvor jeg tager ud på hver side af 2 meter masker. Man kunne godt tro, at i og med, at der ligger sig sådan en maske her som skuldersømmen, så skulle man kun have en maske imellem hver udtagning, men der skal altså 2 masker til, fordi man tager fat i maskernes ben, men det får du at se lige om lidt. Så jeg har altså markeret rundt om 2 masker, og så vil jeg lave en indtagning før den første af dem. Og vi skal lige se, vi skal ned i masken, der ligger nedenunder den maske, vi normalt vil strikke. Og den har et højre ben her og et venstre ben her. Jeg skal have fat i højre benet af masken. Så det gør jeg lige. Jeg tager fat i den her. Løfter den op på min venstre pin. Og så strikker jeg den ret. Sådan der. Så i det her tilfælde, der holder jeg altså udtagningen på hver side af mine markører. Og det er simpelthen fordi, så bliver jeg ved med at have 2 markører i midten. Ellers ville den jo flytte sig hele tiden. Så flytter jeg min ene markør, og nu strikker jeg så bare de 2 midtermasker ret. 1, 2. Så flytter jeg den næste markør. Sådan der. Så skal vi lige se, fordi når det så er en løftet udtagning i venstre side, så skal vi faktisk ikke i masken, vi lige har strikket, men i masken under den. Så vi går nærmest et lille skridt tilbage. Og masken under den, den har sit højre ben her, og sit venstre ben her. Se, venstre benet der. Nu strikker jeg så, nu tager jeg fat i venstre benet, og strikker en ret sådan der. Lad os lige prøve at se, hvad det er, vi har lavet her. Altså, jeg har strikket 2 masker under den her maske lige til højre for den her, og det giver altså en løftet udtagning mod venstre. Og på den anden side af de 2 markerede masker har jeg så lavet en her, der læner sig mod højre.